Hey YouTube, så er jeg tilbage med en eller anden episode, jeg ikke kan huske, hvad hedder. Jeg ved egentlig ikke, hvor langt jeg er kommet. I den her, der vil jeg finde nogle ting, jeg skal bruge. Jeg vil gå op igen. Jeg skal have træ. Masser af træ. Jeg prøver at se, om jeg kan få lavet nogle skinner og en vogn, så jeg kan køre ting hernede i. Og en af de ting, jeg vil gøre nu, det er lige at komme derop. Jeg tror muligvis også, at det vil være godt. Det kunne være. Jeg skal lige slå dem fra Pidifu. Jeg ved godt, jeg kun ser easy, men det er fordi, at jeg optog et par stykker. Jeg døde, og døde, og døde, og døde. Og det tænker jeg, det er jo nok ikke sjovt at se på, så dem slettede jeg. Men skriv en kommentar, hvis jeg skal tage dem ind som fraklip eller noget, fordi jeg har dem stadig et eller andet sted på computeren. Men skriv endelig en kommentar om, hvad I synes, og hvad jeg skal gøre bedre, og hvad jeg ikke skal gøre bedre, hvad jeg skal gøre værre. Nå, en ting, jeg faktisk skulle bedre, det kan jeg huske, at jeg fik en ting om, det var at sætte lys helt op på grund af, når man optager. Så skrev han, at han ikke kunne se det hele. Jeg ved ikke, om det er noget med hans skærm, eller hvad det er. Men jeg kan acceptere, at han siger. Men jeg skal have mad i hvert fald. Det ser ikke så godt ud med maden, synes jeg. Jeg tror, jeg skal have fundet nogle, hvad det hedder, sådan jeg kan lave, hvad er det, man kalder dem? Høj, hvad det hedder, wheat, wheat. Jeg kan simpelthen ikke huske det fuldstændig væk lige nu. Og det er også lige meget. Men det skal jeg i hvert fald have fundet i dag. Så skal jeg ud på lavetur. Jeg skal prøve at crouch. Det er den her lave her. Hvis jeg dør, så bliver det her lagt ind som fraklip i hvert fald, for det kommer til at se rimelig fucked ud. Martin. Åh, oh, fuck, det gør mig fandme det. Nej, det var ikke en spil, det var min tand og den ligger mega ondt. Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg tror, jeg ramte noget forkert. Nej. Nej, vent. Now I want to. Undskyld, det var lige min hund, jeg lige skulle sige ud til. Jeg ved godt, det var en rimelig stor fail. Men sådan er det. Og jeg har hunden. Og de hedder Snuggy og Sasha. Og ikke Jens. Jeg vil gerne have haft, at de skulle have Jens, men det synes min mor ikke. Nå. Er det, ja, det er guld, det deroppe. Det var ligefrem helt fantastisk, at man kunne finde det, hva'? Ja, jeg synes bare, guld er et eller andet sted. Det er vildt sjældent, eller ikke sjældent, det er ikke vildt sjældent, men det er sjældent at finde, men alligevel så er det bare nederen at have. For jeg kan ikke se, hvad jeg skal bruge guld til. Jern, det holder bedre, og det er nærmest, det er ikke lige så hurtigt at hugge, men det holder bedre. Jeg savner faktisk lidt at have Jens at tale med. Jeg tror, jeg anskaffer mig en ny.
Nå ja, nu er jeg lige ude med min mor i dag, så... Ja, jeg ved egentlig ikke, hvorfor I skulle have det at vide, men... Det virkede bare sådan, som en god idé lige at fortælle det. Ja. Så er det bare hele vejen henad. Men jeg gider virkelig ikke til at tage alt det kul der. Der må jeg lige bære over med mig. Jeg har måske tænkt mig at lægge lidt musik over, mens jeg sidder og spiller, så I har det at høre på. Men altså, det er bare baggrundsmusik, når dun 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 eller et eller andet, jeg ved ikke. Jeg har tænkt mig lidt en stil nemlig, så okay. Glitch eller hvad? Undskyld, min stemme knækker nogle gange, det... Eller, den brummer, eller hvad det hedder. Det er fordi, jeg var lidt træt, tror jeg. Ingen tortures, det er genialt, Mark. Du er genial. Jeg har bare virkelig svært ved at kalde mig selv Hodge. Altså, jeg er bare vant til at kalde mig selv Mark. Det var rart, hvis der var andre end mig selv, der begyndte, og med Andreas. Andre end mig selv og Andreas, der begyndte at kalde mig Hodge. Så ville det være rimelig meget nemmere at kalde sig selv det også. Og mine, mine YouTube-venner og mine Skype-venner, der ikke kender mig personligt, de kalder mig Hodge, men det er også, jeg hedder det på Skype. Men ellers så er det, og det er jo ikke så altid, jeg snakker med nogen, jeg kender over Skype, så det kan være det lige meget jo. Skal vi nok spideren? Ja, hvorfor ikke? Spideren med. Jeg synes ikke, jeg havde bestilt 2 i en. Joke. That doesn't kill you, it make you stronger. Jeg kan virkelig ikke den sang i hovedet. Jeg har bare fået den på hjernen, det er mega irriterende. Ja, det går med jer zombier. Jeg kan også sige, at hvis der kommer en zombie og skummer med lige om lidt. Kæft, det optager, det bliver simpelthen så epic.